Er der en fin tank? Ja. Ej, det er der faktisk ikke. Åh, den er lille, mand. Jeg refueler også. Jamen, jeg står og giver våben på den. Åh, okay. Ja, den har godt med bender dog. Okay, det er vigtigt. Lige så snart vi kommer ind, så lad være med at sigte op eller ned. Det skal ligne, vi slet ikke er i den. Nå, den tænder jo motoren. Ja, det er rigtigt. Men hvis man lige går ud af den... Nå ja, dude, jeg sidder i kanonen nu jo. Ja. jeg kan køre den lige nu. Jeg kan køre den. Ja, lige præcis. Prøv lige bevæg den lidt. Jeg kan ikke høre det. Okay. Jeg kan meget lidt høre det, det er bare sådan... Okay, jeg peger den bare som om, der ikke er nogen inde i den, og så venter jeg på, at de kommer ned ad trappen. Så skyder jeg den først, til jeg kommer ned ad trappen, så hopper du bare i, og så kører vi ud, okay? Fordi det ligner meget, at den bare holder stille, gør det, ikke? At der ikke er nogen. Jo, der ligner ikke, der er nogen lige nu. Team, it is bleeding out. Oh. Det skriver jeg lige til ham. Don't worry, dude. Bitch slapped. Igen, bare ikke vis dig selv, hvis de skyder et skud på min tank. Ja. Ja, de kommer. Ja. Fuck. De hoppet ud af tanken. Oh, ja, de ved det ikke, BOOM, bitch! BOOM! Ja, jeg dræbte dem, jeg kørte over. Ja, og jeg fik dem. Det virker. Go. Nå, nej, lad os loot dem, ja. Oh my god. Oh, det er perfekt, Ole. Fuck, det var kidding helt det der. Okay, tilbage ind i tanken. Der bliver kørt derop. Ja, ind i tanken og skridt. Oh, det var vildt, mand. Vi kan bare tanken skridt direkte på sig. Stod lige oven i hinanden. Boom. Hey, der. Nå, det er ikke en tank. Okay. Skal bare gå ned og vente igen? Nej, fordi nu ligger der døde folk dernede, så de regner nok med det. Eller skal vi? Der er jo sikkert. Så tænker de, når der er nogen, der er døde nede ved tanken, de er noget, der kan tage. Ja. Så skal du bare bakke perfekt ind og holde den så lige som muligt. Den holder en smule skråt. Ja, nej. Ja, den er fin. Ja, okay, så er vi klar igen. Steps. Ja, han kommer ned. Vent. Boom, bitch! Han er død! Hop ind, Ole! Nej, nu kaster han bare dynamit! Hop ind! Oh. Ja, jeg kommer ind nu. Kør. Nok. Oh. Bare væk. Hvis han har dynamit. See you later. Det virkede to gange. Der er en helikopter under os. Der er en helikopter under os. What? Op der. Jeg fik den! Jeg kom bare! Du fik den, fandme! Vi skal op til det lort. Nej. Oh. Hvad fanden foregår der? Perfekt strat. Okay, vi holder ved den nu. Ej, der kommer et fly. Hvad? Nå, det er derovre. Jeg kan se nogen. Prøv lige at holde stille. Ej, ned ved det røde hus dernede. Rødhus? Lige dernede ved det røde hus. Ja, hold stille. Åh, det er fandme svært. Er den for dårlig? Nej, det er fint, det er fint. Jeg nakkede en. Lækkert. Jeg finisher ham lige. Jeg er bare bange for at bruge skud. Der. Stop. Oh, jamen det er svært at holde den. Den triller lige meget om jeg bakker dig. Okay, det er fint. Åh, han er hoppet i vandet derude, jeg kan se ham. Jeg ved ikke bag os, nu snart kommer nogen, fordi der er... Ja, jeg kan ikke bruge flere skud på det her. Jeg har ramt ham en del i vandet, men kør ind i cirklen. Ja. Tænker jeg, jeg ved det ikke. Jamen jo, vi tager den. Årh! Ud! Den er lort! Ud! Venstre side, over... Ja. Jeg er nede.
Ah, jeg er uheldigvis også nede. Jeg er nede at skyde en mortar afsted, men det tror jeg ikke får dem. Tjekker lige på, på Spectate, om det dræber mig. Ej, det gør det ikke. Jo. Oh. Fuck, de er lige over til venstre på mig. Ole, ikke bevæg musen, så bliver du buster. De er lige for mig. Ja. Lad dem løbe forbi os. Bare helt stille, ikke bevæg musen. Jeg står og kigger på ham lige nu. Ja, I know, I know. Helt stille og roligt. Jeg kan tage 3 mennesker. Jeg er ikke noget, Ole. Åh, han løber lige, han står oven i mig. Han står oven i mig, og der står 2 lige foran mig. Hvad fanden? Hvorfor kan de ikke se mig? Bare vent til de er løbet. Vi skal løbe lang tid efter dem. Okay. Er du klar? Ja. Let's get him. Okay, de er løbet der. Han så løb til venstre i stedet. Løb herhånd. Ja. Ej, der ligger en lige her camper, mand. Er han død? En oppe på toppen. En lige over. Ja, en lige over. En lige over. Han er også død. Er der flere? Det tror jeg ikke. Jeg lægger mig. Jeg har ingen der, hvor jeg... Fuck, du er. Ja, lige du er et eller andet sted hernede, sikkert. Jeg står... Du går ovenover mig. Du går på mig. Jeg kan ikke se dig. Du er væk. Du er usynlig. Hej. Ole. Jeg kan ikke se dig. Hej. Ole. Hej. Hold kæft, jeg er blind! Nej, hvor er jeg blind! Ej, jeg kan jo steps. Ja. Lige foran. Ah, jeg blev knocket. Jeg knockede ham ind. Ej! Ah, jo. Jeg blev taget i en kar. Jeg har shotgun og SMG. That's it. Okay. Woohoo! Nå, det er lige der. Åh, lækkert. Lad os bare skynde os at åbne den her, så jeg gemmer os dernede, som vi plejer. Vi kommer bare gemme os uden at åbne døren helt, jo. Sæt op inden. Ja. Ja, jeg er i kanonen. Ja. Jeg ved ikke, hvilket våben jeg er på her. På tanken. Du er på den store kanon. Nå, ja, men det er fordi den har... Det er ikke en kanon ligesom de andre. Ej. Ja, yeah, this worked. Åh, han er meget lort. Bare vent. Der er flere derovre. Hvis du bare begynder at loot hans ting, så tager vi den her køb ud i dem to ting. Jeg håber, der er nok plads til at køb ud herfra. Det tror jeg ikke, der er. Åh, jo! Wow. Haha, bitches! Der er en bunker mere der, han jeg kører hen mod den blå marker. Prøv at køre ned foran den. Det er endnu en af den samme. Dude, skal vi køre dobbelt tank? Ja, lad os gøre det. Fordi at, så hvis du kører, så kører du bare i third person. Og lige så snart du ser herinde, så trykker du F2, så skifter du. Ja. Oh shit, jeg skal fylde den her, jeg skal fylde banner på. Der er ikke noget banner hernede, tror jeg. Nej, men jeg har banner. Nu er jeg løbet tør for banner. Okay, spørgsmålet er, hvor er det bedst for os at holde? Vi kan også gemme os lidt her. Hvor lang tid kan vi det? Vi sidder midt i en shit. Ja, lige præcis. Vi kan gemme os herinde. Jo, men er der plads til os begge dernede der? Ja, ja. Og så bare sidde på kanten. Det er Og prøv at se cirklen. Det er helt åndssvagt, det her. Ej, den strategi her. Den var fandme bedre lige før. Jeg tænkte lige, den ville komme bedre, men så er det ned til den anden havn. Altså, jeg tænkte, måske vi kunne prøve at tage derop, sådan at vi holder på en bakke og skyder ned af. Så jeg bare til, hvis du kommer for langt bagud. Ja, wow, hvad fanden? Jeg glitchede lige ned. 2 sekunder. Fuck, det var mærkeligt. Hey, vores teammate prøver at hoppe ind i en ting. Ja, han er i. Ja. Fanden. Jeg havde ikke glemt, vi havde teammates. Jeg håber, de kalder den et airstrike her. Det vil være nettet sådan, lige pludselig så kommer der bare en V1. Okay, vi skal lige ind. Har du set en? Nej, det er ikke mig. Åh, okay. Wow, der bliver skudt på os, jeg ved ikke hvorfra.
Jeg sidder fast. Jeg bliver nødt til at hoppe ud. Fuck, jeg sidder fast. Oh shit. Ja, han har set nogen. Han har set nogen. Åh nej. Den er ude af commission. Jeg er på vej op bag en. Jeg løber ude for cirklen, jeg kan ikke finde dem. De er her, han ved mig, Ole. Ja. Jeg løber om bag... Han er forsvunden. Hvor fanden er han inde? Ja, han begyndte bare at sprænde væk her. Så om lige for 2-6 siden. Okay, lad os komme tilbage herop, hvor vi har højt advantage. Ja. Så må vi vente og se, om de angriber os igen. Min tank, den stoppede sgu med at virke. Ser han? Prøv at se. Ser gul ikke lige en skid? Hey, yellow. Nej. Yellow. Oh shit, blev ramt! Hernede. Jeg headshotted ham! Jeg knockede en af dem i hvert fald. Nice. Har du healing? Ja, jeg er gang med at tage shields på. Ja, vi skal lige være sikre på, at han ikke rester sin mate hernede. Ja. Ja, jeg ramte en jeg får enemy hit hernede. Ja, ned. Jeg downede ham. Ja, en mere her. Han er død. Ja, de er døde. Good job, dude. Good job. Nope, lad os lige samles med ham. Der er tre ude over os to. Eller ude over os tre. Ja, ja. Okay. Så det er måske bare et squad. Der er i hvert fald noget, der er hen mod højre et sted. Jamen, jeg prøver lige at se, om jeg kan flanke nu. Cirklen passer godt til det hus, vi er i. Yep. Og han er knocket. Ja, pas på, hvor jeg går ud til. Jeg går lige derhen af. Ja, jeg løber hen med dig. Ja, de er herovre. Bag det røde hus, derovre. Ja, lige præcis, jeg gør det meget. Og der er også nogen derovre til højre. Derovre i det der lille lort. Jeg har lagt mig ned. Enemy hit. De er ved huset. Oj, shit! Jeg blev knocket. Jeg kommer. Han død. Jeg gemmer mig bag stenen. Kom i cover, fordi de står og kigger han. Ellers skal jeg komme over til dig. Nej, han kommer. Ja, den går ikke, den her. Nej. Vil du... Fuck. Kan du komme hernede, måske? Alright, bare skynd dig heat op. Ja. Jeg har lige kastet noget smoke hen mod dem. Jeg kaster noget mere lige om lidt, når du har healet op, og så løber vi imod dem. Jeg kaster noget mere smoke. Kaster noget mere. Jeg blev lige strejfet. Okay, 3, 2, 1, go! Ja, smoken virker. Derop til venstre. Den kamp kan jeg ikke lige tage. Lige lidt for langt. Au. Jeg er knocket. Dammit. Nice. En mere, Ole. Ja, jeg blev knocket. Han er deroppe. Eller blev dræbt helt. Han er deroppe, hvor den anden var, tror jeg. Han sidder ikke inde i huset, vel? Nej, ikke det til højre for dig. Jeg ved ikke, om han sidder oppe i huset på den anden side af vejen deroppe. Jo, det gør. Han står lige ved galenderet deroppe. Hvad? Jeg er oppe til højre for indgang til det røde hus. Der! Han står lige foran dig. Deroppe bag. Jeg er oppe af hullet deroppe til højre. Der! Højre! Ja! Jeg troede lige vandt. Nej, han havde intet HP. Nice try. Tak. Ej, men... Trælst.